guys, og welcome back to the channel. Jeg er tilbage med endnu en YouTube-video her på min nye YouTube-kanal. Jeg begynder at være super stor fan af det. Jeg synes, det er mega grinerne at lave. Og jeg skal rigtig meget i den her uge. Så jeg tænkte, det var oplagt at lave endnu en uge i København-agtig. I hvert fald, så kan vi lave et rundown af, hvad jeg skal den her uge. Lige nu står jeg og laver min make-up, fordi at jeg skal filme Jeg skal filme 3 kampagnevideoer. Ja, lidt rough, men that's how it is. Jeg skal filme 3 kampagnevideoer for et brand, og efterfølgende så skal jeg ud og shoppe / restocke. Jeg har en masse produkter, som jeg bruger til dagligt, som jeg løber tør for, så jeg skal ud og restocke på dem. Så det tænkte jeg, I kunne komme med til på en lille shopping spree. Jeg synes, det er meget hyggeligt at gå ud sådan fysisk i butikker og købe tingene. Og så får man det også med det samme, i stedet for at man skal vente på det. Så ja, og så tænkte jeg lidt, at jeg ville tage op og få en god træning i dag. Ja, måske lidt løb eller cardio eller et eller andet. I hvert fald et eller andet dejligt lækkert. Fordi jeg har ikke været op at træne hele weekenden. Så jeg tænkte, at det kunne være meget oplagt at gøre. Så det er faktisk bare sådan en dag i dag. Og i morgen skal jeg til frisør klokken 9. Og så skal jeg have lavet negle klokken 16. Så det er sådan en beauty-dag i morgen. Og så måske jeg fået presset lidt arbejde ind sådan. Måske hen ad dagen. Onsdag skal jeg til Distortion. Det er mit første år, hvor jeg prøver at komme til Distortion. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg tænkte, det siger was it, fordi jeg føler, at jeg er sådan et ærgerligt pt, hvor jeg rigtig godt kan lide at tage ud. Så ja, jeg skal til Distortion med nogle af mine veninder. Det bliver røvgriner. Og det tænkte jeg også, I skulle være med til. Torsdag, der skal jeg til teoriprøve. Ja, prøv her. Jeg tror, at jeg er det menneske i hele Danmark, i hvert fald, som har brugt længst tid på at få et kørekort. Jeg har snart brugt et år på at få kørekort. Det er virkelig pinligt. Og jeg vil så sige, at det ikke er fordi, jeg så har brugt et år, men så har jeg haft fucking mange pauser, hvor jeg ikke har kunnet tage det på grund af, at jeg ikke har tid. Men nu gør vi det, så jeg skal have min teoriprøve her på torsdag. Jeg har læst mega meget op, så jeg regner med at bestå. Det skal jeg klokken 9. Og så skal jeg til et event ude på det der Rocks Resort i Køge med Lux Plus klokken 14, tror jeg. Så det er det. Og så fredag, der har jeg min hest, P. Jeg tænker, I bare lige kommer med. Og så ser vi, hvad der sker. Nu vil jeg i hvert fald lige finish getting ready. Jeg skal lige have lagt noget mascara på de her vipper. Og så vil jeg lige filme de der videoer, og så tænker jeg, at I vender tilbage, når jeg er færdig. Ja, kom med. Okay, hey guys. Jeg er lige blevet færdig med at filme for det smykkebrand, jeg laver content for, og nu skal jeg egentlig bare lige gøre mig klar, og så vil jeg gå ud og shoppe. Så let's go. Jeg skal ud og shoppe nu, og jeg er virkelig i tvivl. Skal jeg sætte den her på, fordi det er ikke rigtig min stil at have sådan en her på. Jeg har haft den på før dog, men sådan, is it cute? Jeg ved ikke sådan, er den sød? Er den look-it ret sød? Skal jeg ikke bare tage den på? Er det ikke lige meget? Jeg tænker, jeg laver et haul, når jeg kommer hjem. Okay, jeg er lige kommet tilbage fra min shoppingtur, og som lovet et haul. You're gonna get a haul. Første ting, jeg har købt, det er The Ordinary's Glycolic Acid. Jeg bruger den her til alt. Man kan bruge den til alt. Altså, den her, den er god til alt. I fucking love it. Virkelig god. Body cream. Det her det er den, jeg bruger. Jeg synes, den er så god. Altså, jeg føler, jeg er blød på mine ben sådan 3 dage efter, jeg har lagt den på. Så god. Jeg skal lige restocke på nogle af de vitaminer, jeg tager, som er zink. Det er en af vitaminer. Ja. Vatrundeller. You always need that. Så fik jeg lige købt en ny setting spray. Jeg bruger den her. Den er ret god. Jeg fik købt den sådan skin tint-agtige, jeg bruger. Der er mange, der spørger mig. Det er altså den her fra W7 Lumina Glow, og jeg bruger den i farven
nummer 3 Diffused. Og jeg bruger ikke særlig meget af den, fordi den er ikke pigmenteret, og det er heller ikke en foundation, men den er meget mørk. Men så god. Så køber jeg lige verdens bedste pimple patches. De er virkelig gode. Så køber jeg en body spray, som er lidt i samme båd som den her, men den her skulle være rigtig god til urenheder på ryggen. Jeg føler, at jeg har fået sådan lidt nogle urenheder på ryggen af min shampoo, og det er virkelig irriterende, så det skal væk med den her ASAP. Nogle mini beauty blenders, fordi at dem skal altså huske at skifte ud. Og en puder. Altså, er der nogen, der ved, om den her er god? Fordi at nu er jeg jo tør på min Chanel-puder, og jeg gad ikke at restock den, for den koster sådan noget 500 kroner. Og så god synes jeg slet ikke, den var. Men nu skal jeg så til at bruge den her. Og jeg ved ikke, om den er en god. Sådan, ja. Det var i hvert fald et haul. Nu skal jeg lige få lavet det sidste arbejde for i dag. Og så skal jeg op og træne. Så det er faktisk bare det. Og så er dagen slut. Jeg har lige gjort mig klar til distortion, og ja, det sidste outfit. Jeg skal ind med min veninde Victoria nu. Så skal vi på noget, der hedder Soho House, og så skal vi over på Rådhuspladsen. Vi ser, om jeg husker at filme. I have a confession. Jeg har glemt at filme torsdag, fredag, lørdag og søndag. I know. I fucking know. Jeg virkelig sagde til mig selv, at jeg skulle filme, og jeg glemte det. Anyways, jeg var til distortion onsdag. Det var røvfedt. Der er også nogle clips derfra. Torsdag var jeg ude med nogle venner. Fredag var jeg også ude med nogle venner. Lørdag var jeg ude hos min hest. Og søndag, som var i går, lavede jeg heller ikke sådan vildt meget. Jeg har været oppe at træne i dag, som I så, og jeg har fået lavet noget juice til ugen. Jeg vil gerne blive bedre til at drikke noget juice. Så har jeg lavet en gulerod, ingefær, gurkemeje, citron juice til ugen. Mega godt. Den var meget stærk, da jeg drak den, men it should be good for the skin. Nu har jeg lige filmet 2 videoer til TikTok, og jeg tænkte egentlig bare, at jeg nu ville sætte mig og redigere dem. Jeg skal også have gjort det rent og sådan noget der. Men det er egentlig bare det for i dag. Og så tænker jeg lidt, at jeg egentlig bare vil vlogge fra i morgen af, fordi i morgen skal jeg ret meget. Jeg skal ned til en toning klokken 9 hos Hairline, KZ Hairline. Hvis I har fulgt med noget tid, så ved I, at jeg altid får lavet mit hår hos Senjan, Camilla og Sara. Jeg har KZ Hairline. Det er seriøst mit yndlingssted. Jeg har været der i over 2 år, tror jeg, snart. Jeg elsker at være der. Jeg får lavet en toning i mit hår 1 gang om måneden, fordi at jeg jo som sagt har været meget blond i et par år nu, og er i gang med at få min naturlige hårfarve tilbage. I kan se lidt af den her, faktisk. Så jeg får tonet mit hår, sådan så at farven den ligesom bliver dæmpet lidt. Så det skal jeg klokken 9. Og efter det skal jeg ud og spise brunch med en af mine virkelig gode veninder, der hedder Olivia. Vi skal på Wolf og Constantin, of course, mit yndlingssted. Og det skal vi klokken 11 ude i Nordhavn. Og nok også tage nogle billeder og sådan lidt cute. Og så skal jeg have negle klokken 14, er jeg ret sikker på. Min søde, alt mulige dame, Sofie, som lavede mine negle og mine tær og mine vipper og min bryn. Hun flyttede til Odense. Det er altså så trist. Kommer til sammen så meget. Men nu har jeg fået en ny negletænker, og det er også mega spændende. Og jeg skal ud til hende for første gang i morgen. Og det bliver mega spændende at have lavet mine negle. Jeg har faktisk altid lavet sådan en builderfarve her. Det er bare den der builder gel, som jeg altid bare får lavet. Ja, men ja. Og så skal jeg sammen med min søster, tror jeg, om aftenen. I'm pretty sure. Så jeg skal rende mig i morgen. Så jeg tænker helt klart at få filmet i morgen, hvad jeg skal. Og så ved jeg ikke rigtig sådan hen ad ugen. Jeg tænker bare, vi tager det bare, som det kommer. This is today's outfit. Very cute.
Daily lige nu, at vi skal have noget mad. Og vi glæder os virkelig meget, for vi er virkelig sultne. Vi er fucking sultne. Ja. Bag cam. Ej, hvor lækkert. Yay. Matcha, always. Matcha. Matcha latte. Matcha latte. Vanilla juice. Hvad hedder den der bomber jacket, basically? Det der hello der. Okay, hey guys. Jeg er lige kommet hjem. Jeg er lige ved at spise brunch på Wolfgangs Daily. Mit absolut yndlingsbrunchsted med min veninde Olivia, og det var så hyggeligt og mega god mad. Og nu skal jeg ud og have lavet negle hos mine nye negletekniker, så det er røvspændende. Det ligner, at jeg sidder i sådan en kæld. Det er også lækkert. Okay, nails are... Godmorgen alle sammen. Hvis det larmer helt sindssygt, så er det fordi, vi er i gang med at få bygget vores bygning op. Jeg er lige stået op. Det er torsdag i dag, og jeg sidder lige og får et morgenmad. Always drinking juice. I dag skal jeg skal op og træne lige om lidt, og så skal jeg filme noget content, tage nogle gode billeder. Og så skal jeg ud og ride på P senere i Dyrehaven. Og så skal jeg nogle andre ting i aften. This is my outfit to go to the gym today. Very cute.